Fedt. Så er det da hele værd. Ja. Det er det, der Kæmper skal den? fiskes med her. Der skal fiskes med spænder, du. Bare op på ladet med den. Den er lidt viskestykke. Den siger til os, den river fingre, eller river dine fingre til brug. Prøv lige at se en mund, den har. Der er ikke noget viskestykke lige ved hånden. Hold den tæt på ved linen der, så svømmer den ingen steder. Ikke ind i mine. Nej, den svømmer under mig. Der er indtil din del af manden. Den skal bare lige have lov at blive helt træt.